den gør. Nej, hurra, så lille hamster. Ja, du er. Det var du sød. Nej, ja. Nu skal du tage en tur. Ja, du siger. Ja, ja. Hvad skal man mørke? Skal du mørke lidt? Ja, du gør. Altså, det er du der, nu er det. Ja, det er så sødt, man får sådan noget. Ikke du? Har du noget? Hey, her hamster snakker. Eller hvad hamster snakker? Eller skal du have noget passe ind? Ja. Jeg tror, det er færdigt.